Vi har lavet et forsøg, der hedder heptanreaktion med dipbrom. Og vi startede med at tage 2 reagensglas, hvor vi puttede 5 dråber bromidopløsning i og 10 dråber heptanopløsning i. Så har vi set, at det er 2 separate faser, og de er ikke blandbare ved tilsættelse, fordi de er upolære. Heptan er farveløst, og bromid er sådan gulligt orange. Så rystede vi de 2 reagensglas, og vi kom frem til, at brom reagerer ved omrystning med heptan, fordi de begge 2 er upolære. Så tog vi så de 2 reagensglas, eller det ene reagensglas, og puttede det ind i skabet, en mørk skab, og det andet puttede vi på overhead-projektoren, for at se, hvilke betingelser der skal ske, for at det kan lave en substitutionsreaktion. Og så efter lidt tid, så fandt vi så frem til, eller kiggede vi så til vores 2 reagensglas, og det ene, der stod på overhead-projektoren, blev farveløs, altså lavede en substitutionsreaktion, og det andet var bare 2 separate faser. Ud fra det observerede kan vi tegne et substitutionsreaktionsskema med heptan og bromid. Vi starter med at tegne heptan, som er C7H16. Og så krydser vi med dipbrom. Og så vil jeg tilsætte lys fra projektoren. Så får vi da der kun kan ske én substitution ad gangen, får vi derfor, at der kommer til at stå bromid på hydrogens plads, og hydrogen så derfor kommer til at stå sammen med bromid til hydrogenbromid. Og det kan man kun se i reagensglasset med lys, da der skal lys til for at indgå en substitutionsreaktion. Og det er i mørke vil faserne stadig være separat skilte, fordi de begge 2 stadig er upolære og ikke har lavet en substitutionsreaktion. Værsgo. Efterfølgende så tager vi reagensglas nummer 2 og tager den øverste fase, som er heptanfasen, og skiller fra vandfasen, den nederste fase, og det er så vandfasen, vi har tænkt os at se nærmere på. Med en spatel så tager vi et par dråber fra vandfasen og overfører til et indikatorpapir, der fortæller os, at pH-værdien er 2, når det er for meget sur. Det sure element er hydrogenbromid, og det kan opskrives sådan her. Vores hydrogenbromid er det, som der giver den sure til vores indikatorpapir. Fordi det er en syre, vil den afgive et H+ ion, som der så vil gå i forbindelse med H2, som der så ergo bliver H3O, som så er det, vi måler. Og det er også koncentrationen af vores oxynomium. Til resten af vores vandfase, der tilsætter vi synnitrat. Efter synnitrat er tilsat til vores vandfase, bliver der dannet et hvidt bundfald. Et hvidt bundfald er tegn på en fældningsreaktion. Ved fældningsreaktioner, der kan vi lave et reaktionsskema, der forklarer det hele. Vi starter med reaktionsskemaet uden tilskuerionerne.
AG og bromid, de går sammen og danner AgBr, som er en solid masse. NO3 og H er tilskuerioner, så dem ser vi ikke, men dem kan vi også opskrive et reaktionsskema med, som der så lyder på. Så får vi AgBr igen, men så får vi så også HNO3, som der så ikke er vigtigt for det her forsøg.